bruges ikke alene til at putte i kakkenovnen. Industrien er mere og mere gået over til at anvende dansk brændsel. Tørrene fra disse 1200 tønder land i den lille Vildmose bliver anvendt af cementfabrikkerne ved Aalborg for at formindske det enorme forbrug af kul. 90.000 tons tørv lyder planen på for denne mosen. Den skal altså producere gennemsnitligt 1000 tons om dagen. Fra mosens udkant, fra nordøst og vest, kommer arbejderne om morgenen i små grupper og forsvinder ind i mosen. 1000 mand er i arbejde her, men man ser dem aldrig på én gang. Det vældige område absluger dem. Denne tørvemaskine kan producere 8000 tons i løbet af de 100 dage. Den arbejder uafbrudt, dag og nat, så længe sæsonen varer. Det er ikke den eneste måde, der laves tørv på her i mosen. Traktorer med roterende knive krasser tørv fra jorden op, fræser den, som det hedder. Hver gang en traktor kører ind over tørvejorden, bliver et lag på 1 cm skrabet løs. Efter de fræsende traktorer kommer andre, som skubber smuttet foran sig og samler det i store volde langs de bornsporene. Der er 67 km spor til rådighed, og dagen igennem ruller tipvognene til mosens udkant med tørv og smuld. Tørvene omlades for at blive kørt til fabrikken, og de tomme tog skal ud og hente mere. De 100 dages kampagne har ingen pauser. Toget ind til fabrikken. Der er samtidig op til 24 godsvogne med et enkelt tog.
forsvinder tørresmuldet ind på fabrikken. Og efter at være blevet til fint støv, blæses det ind i rotiovnen. Det er en blanding af kulstøv og fint tørresmuld, som under et stærkt tryk pustes ind i ovnen, og der skaber den temperatur på 2000 grader, der er nødvendig for at producere cement. Ustandsligt presses det ind, mens ovnen går rundt og rundt. Der går måneder imellem, at man slukker ilden i roterovnen. Denne skovfuld her forsvinder ikke i den grådige ovn, men bringes til laboratoriet for at blive analyseret. Der bliver taget en prøve og en lille skovfuld vejs nøjagtigt af. Den bliver anbragt i et varmeskab for at vandet skal fordampe. Så kan man bagefter regne ud, hvor stort et vandindhold tørven har haft. Andre portioner af det findelte tørvesmuld bliver brændt, for at man kan se, hvor meget aske der bliver tilbage. Men det største problem er vandet. Vandet er tørvens fjende nummer 1. Den danske sommerregn gør tørvene våde, mosen tung at arbejde i, og den spilder den kostbare tid. De 100 dage kan blive til 90, 80, måske 70. Tørvene bliver våde, og lønningsposerne bliver mindre. Mosens 1000 arbejdere vil kunne mærke dette regnskyld, når ugelønnen skal udbetales. Laboratoriet telefonerer til sidste analyse ud til mosen. Der har været for meget vand i tørven den sidste tid, og det bliver vist ikke bedre de første par dage. Regnen er over den gang. Arbejdet går videre uden ophør, og det standser ikke, før de 100 dage er endt. Thank you.